Jeg hedder Rushak, og jeg er 18 år gammel. Jeg går på matematik- og økonomilinjen, fordi jeg elsker matematik. Det interesserer mig rigtig meget. En rigtig fed formel kan være højdepunktet på en dag. Rushak, prøv at vende om og sætte håret op. Min store drøm er at blive erhvervsjurist og rådgive virksomheden om lovgivningen. Når en virksomhed for eksempel skal ud med et produkt, så er de nødt til at tage stilling til nogle love, der er trådt i kraft i det land, de skal ud i. Det ser fint ud. Altså, hvis jeg læser en artikel, hvor de indfører en paragraf og ikke rigtig fortæller, hvad paragrafen handler om, så har jeg det med at lige google paragrafen for helt præcis at vide, hvad den betyder. Og jeg synes, det er spændende at læse om. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at være rig. Jeg vil ikke være afhængig af en mand. Det giver en selv lidt boost, at nu bruger jeg ikke min mands penge. Jeg kan også bruge min egen penge, fordi jeg selv har tjent dem.